Jamen, Susanne Bonde, restaurant Mad og Vin, Storgade 9 i Randers. Jeg ejer restauranten, og jeg har haft den 10,5 år. Ja. Hvor lang tid har du været uddannet kok? Det har jeg været siden 1988, så det vil være nogle år. Ja. Det er ikke mange lige nu. Hvor blev du uddannet hen? Det gjorde jeg på den gang, det hed Kongens Ege, altså det, der hedder Scandic senere hen. Her vi... Det er Randers. Nå, okay. Ja. Har du været... Eller hvor har du ellers været? Jamen, så har jeg været selvstændig før. Jeg har haft været god på, hvor jeg startede lige efter udlært. Jeg var der et par år som kok, og så endte vi med at købe den. Vi var 3 om den, og havde den så i 6 år. Ja. Og så har jeg jo prøvet forskellige ud over det, så har jeg blandt andet været tilbage til den gamle elevplads, altså på Scandic og været købt til. Ja, okay. Hvorfor valgte du at blive kok? Jeg tror bare altid, at jeg er glad for at lave mad. Altså, i mit barndomshjem var det mig, der lavede mad, og mor havde det. Så lå det bare til mig, at jeg godt kunne lide det også. Så skulle jeg bare være kok. Jeg synes, det var nogle fede arbejdstider. Fri for at stå op om morgenen tidligt. Nogle gode kollegaer, man kunne have det sjovt. Samtidig med at man var på arbejde, man var sådan... Man ville ikke mål på den måde, at man skulle stå i et sammenbånd eller noget andet præstere på den måde, men at man ligesom kunne have det sjovt med sine kollegaer samtidig. Hvad synes du selv om uddannelsesforløbet, da du skulle uddanne dig? Altså, jeg var faktisk rigtig godt tilfreds, da jeg var i lærer. Jeg synes i dag, at det er blevet for slapt. Jeg synes i dag, bør man stille nogle krav til jer unge mennesker, så I ved, hvad I går ind til. Fordi I ved ikke, hvad I går ind til. Når I kommer fra skolen af, så bliver I mange gange overrasket over, hvad I egentlig er, man går ind til. Så selve uddannelsesforløbet synes jeg er for slapt. Også selve det, når man er i uddannelse, man er på skole, så er der igen en for slapt holdning blandt lærere og skolen. Fordi det er meget anderledes til ens hverdag. Hvordan er livet som kok med både privat og arbejdsmæssigt, hvor hårdt det er? Jamen, man skal være indstillet på, at man ikke kan holde fri, når alle andre har fri altid. Dermed ikke sagt, at man aldrig har fri weekender, eller aldrig har fri på helligdage, eller aldrig har fri lørdag aften. Hvad har man så det? Det er et led i ens vagtplan, og selvfølgelig har man det. Men primært arbejder man jo aften og weekend. Man arbejder primært der, hvor mange andre har fri. Så har man jo, som jeg sagde tidligere, man står ikke tidligt op, og man har mange fridage, som hedder mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Og der kan man også foretage sådan nogle andre ting. Så jeg tror, altså det har sådan en fordel, hvis man gerne vil det. Hvor lang er en sådan normal arbejdsdag? Jamen den kan variere alt fra at være en kort vagt på 5 timer, og så kan den faktisk være op til 14-15 timer, når det er sådan helt galt. Det er ikke noget, der vi planlægger, den bliver. Men nogle gange kan der bare ske nogle ting, at vi kan få sygemeldinger, eller vores gæster vil ikke gå hjem. så bliver det arbejdsdagen nogle gange længere. Hvad synes du selv er det bedste ved at være kok? Det er at kunne bruge sin kreativitet. Man kan bruge det, man tænker. Man kan ligge derhjemme og tænke, jeg kunne godt tænke mig at lave den ret. Jeg ved, at man kan det. Sådan nogle ting kan man ligesom udforske. Så det er helt klart en af fordelene. Så er det gratis med på arbejdspladsen. Ja, det lyder rimelig godt. Ja. Er der sådan noget dårligt ved at være kok? Men det er der jo, fordi man skal jo ikke være blind for, at man er presset. Man er rigtig tit presset, fordi gæsterne de kommer jo ikke ligesom det passer en. De kommer jo alle sammen på samme tid, lige for sig. De skal alle sammen spise på samme tid, i hvert fald inden for 2 timer. Ja. Så ja, der er et stort pres ved at være kok, så man skal kunne klare mange roller i luften en gang. Og man skal kunne klare et pres, og man skal klare det i nogle perioder, kan være en lille smule stresset, som jo så selvfølgelig bliver bedre, når man når sådan tid som januar, når vi ikke har det plads. Det er jo sådan stort for det, eller er det sådan andet, som der er værd at sige? Ikke andet, men jeg synes bare, at har man lyst til at være kok, så skal man springe ud i det, fordi man skal selv lov til at prøve det liv, og prøve at være kreativ, og prøve at få lavet en rigtig dejlig mad, og prøve atmosfæren i den her branche. Det er jo en helt anden mulighed, end at stå i en detailhandel, tøjbutik eller noget andet. Altså,
Her hos os, der kommer der glade gæster ind ad døren. Altså, de er ikke sure, de kommer og nej, nu skal vi ud og have en god oplevelse. Det er fordelen, hvor detailhandlen kan de godt være en smule på gang. Ja. Ja, der må stå i kø i timevis, der regner udenfor, og børn hiver i en, og så, ja. Så mange tak. Ja, men det var der så lidt.